Broloftet. Broloftet har navn efter de broer, som bærer akslerne til kværnene. Broen og akslen bærer den øverste kværnsten. Ved hjælp af broen reguleres afstanden mellem de to kværnsten, og dermed også hvor fin korn bliver malet. Under den ene kværn er der monteret en sigte, hvor klidet skallerne bliver sigtet fra melet. På broloftet er der også en valse. Valsen bruges til at valse havregryn, eller til at valse korn til foder. Valsen bliver også trukket af møllen ved hjælp af en spindel og tandhjul og et remtræk. På broloftet er der nogle små kværner og en lille valse, hvor børnene kan male mel eller valse havregryn. Mel fra møllen sælges også på broloftet.